Velkommen til Tæt på Randers. Mit navn er Anne Mette, og jeg skal i dag ind til Nordic Tattoo i Randers på opfordring og anbefaling af Patrick. Og jeg ved ikke helt, hvad det er, vi skal, men det kan vi gå ind og finde ud af. Så prøv lige at komme med. Det var dig, der skulle have en tatovering? Ja, vi simpelthen have en tatovering i dag, ja. Og det var hele ryggen. Er det det, Patrick han har sagt? Det er det. Ja. Jamen, jeg havde måske tænkt, at vi skulle sådan lave det måske mindste, du havde. Det er godt nok bedre. Det er godt nok bedre. Jamen, det tror jeg, det er okay. Vi kan prøve med en håndstukken binderune. En håndstukken simpelthen? Ja. Det har jeg alligevel ikke prøvet før. Det er en helt gammel metode. En helt gammel metode? Er det sådan en spisepind, eller? Ja, der er en spisepind involveret. Okay. Men det er ikke den, jeg prikker i dig. Prøv lige hen på bogen. Ja, den her. Og der har vi herinde. Der har vi nogle. Det der lige så de lidt større. Ja, den er ikke lige der. Der er nogle her. Hvad er den mest populære rune, du tatoverer? Det er vægviseren, eller vejviserrunen. Det er ret fedt med, det var måske en af de andre, jeg synes, der passede lidt bedre i størrelsen. Ja. Jeg har valgt, at vi tager noget beskyttelse. Jeg skal også have protection. Det kan vi alle sammen bruge. Spændende. Hvorfor er der sådan en rigtig viking, der sådan serverer kaffe i det, der ligner det er, min far og mors kaffe? Det er simpelthen fordi, at vi kan godt lide at vende det hele på hovedet. Nu er det jo Patrick, der har anbefalet, at jeg skulle have en til Anders og prøve at få en håndstukket tattoo. Og hvis der er andre, jeg ser, som har nogle anbefalinger til, hvad I synes, at vi skal prøve at se eller opleve i og omkring Randers, så må man jo rigtig gerne skrive en kommentar eller sende os en mail, og så er det jo noget, at vi vil tage op. Vi prøver så vidt muligt at komme ud til alle nicher i Randers, men det er jo ikke, det er jo ikke alle, vi kender, så vi kunne godt bruge noget inspiration engang imellem. Nej, jeg er ikke nervøs. Jeg er spændt. Jeg har aldrig prøvet det før, men jeg har fået at vide, at det går fucking nas. Så spændt. Jeg havde jo en ting, at det skulle være herover. Yep. Hvordan vil du så gerne tage? Eller herop. Jeg kan jo ikke helt bestemme. Er det med det? Du skal tage en beslutning. You have one job. Og så sidder vi. You have one job. Ja, det gør vi. Nu tog vi en beslutning. Anders, kom. Sådan. Ja. Tænker vi sådan en størrelse? Og det er bare meget, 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 meget. Lad os bare sige det. Jeg tror ikke, jeg skal træffe flere beslutninger. Vitterligt. Spisepinde. Det er spisepinde. Det er spisepinde. Jeg har været i Polen et par gange at tatovere. Jeg har været i England, og jeg har en åben invitation til New Zealand og Japan. Så det er jo helt unikt, det du faktisk laver. Det gør, at jeg kan komme rundt i hele verden og møde en masse spændende mennesker. Nu kører jeg lidt op, så jeg ikke kan sidde og bukke mig forover. Ja, selvfølgelig. Go for it. Skal vi tage til tre, eller begynder du bare? Jeg er sådan lidt nervøs. Jeg skal lige sige, jeg har altså tatoveringer, og det er bare noget andet, fordi man ligesom kan høre lyden, og så tænker, okay, nu kører vi. Bare roligt, du kan også godt høre lyden med den her. Hvad? Du kan også godt høre lyden med den her, det er bare ikke sådan konstant brummen. Nej. Nå. Okay. Nu går jeg igen. Ja, gør du bare det. Ej, okay. Det lyder bare ligesom sådan en lille sugekop. Vi plejer at kalde det for smølfekøster. Jeg tror faktisk, det hjælper en del, at jeg ikke kan se, hvad det er, du laver, eftersom at den der lyd der, nemlig man associerer med, at der er en anden, der stikker en nål i den. Melder alt godt under solen. Er det forkert at sige, at det her med viking-ting, det er også lidt mandigt? Det er lidt mandligt. Ja. Det er sådan lidt macho. Det er sådan noget, der taler store mænd med fuldskæg, som render rundt og slår hinanden med tunge ting. Kan man få en gin og tonic? Vi kan, med super? Vi kan slutte sessionen af med en lille mød. Er det lavet på en form for korn? På hvad? Nej, det er lavet på honning. På honning? Ja. Så der er ikke noget gluten i? Der er ikke noget gluten i. Det tror jeg ikke. Er du gluten eller? Ja, jeg kan ikke tåle gluten. Ja. Fedt mand, Patrick. Så er der møde. Jeg troede faktisk, at møde det var lavet på korn. Ligesom øl. Det er det ikke. Det er det ikke. Det er vand og honning og gær. Det er da totalt misforstået. Det skal vi da lige have ud til folket. Møde er glutenfrit. Hvis du vil prøve at løfte et vikingeskjold, så har jeg alle ude bag. Prøv at løfte hvad? Et vikingeskjold. Ja, det vil jeg gerne prøve. Og så har du simpelthen en vikingetatovering. Nu? Ja. Allerede? Ja. Så er du viking. Nu er jeg viking. Nu er du viking. Sådan. Sprays på. Det er sprayplaster. Det er sprayplaster. Er det ikke godt svilet? Var det det? Ja. Fedt. Sådan. Ja, wow.
Okay, det kan jeg godt mærke. Der kom det. Ja, det kunne jeg godt lige mærke. Holy moly. Nå, det er dit logo. Det er mit logo. Det er dit logo. Så har du sådan en tværgreb der. Må jeg prøve at tage? Altså, vi bliver... Ja, okay. Altså, man skal da være stærk nok til lige at... Det er gode muller der. Nå, vi skal have møde. Ja, tak. Skål. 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 Det er jo simpelthen super nemt at drikke det her. Jeg var faktisk lidt nervøs, om jeg skulle drikke det hele, men det tror jeg faktisk, jeg gør. Man bliver sådan helt varm inden i ære. Det har været en fornøjelse. Det har været dejligt at have på besøg. Og prøve at blive tatoveret af en viking med håndstik. Ja. Det havde jeg alligevel ikke tænkt. Så nu har du fået en rigtig viking i tatovering. Det må man sige. Jeg har beskyttelse med mig altid nu, og jeg er super duper glad for den. Tusind tak for nu. Tak fordi I ville komme. Selv tak. Vi ses. Hej. Jeg har så været en tur inde ved Nordic Tattoo Randers og fået mig en lille vikingetatovering herinde hos Anders. Det har været spændende og anderledes, og noget jeg klart kan anbefale til andre. Det her, det er tæt på Randers Nordic Tattoo.